Det er spillet ikke griner, det er igen om at nakke, sagde min ven lige før. Han sidder bare og spiller. Og han sidder bare og leger kylling. La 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 la. Bare lige så I ved det. Så må I gerne kalde ham kylling, når I hører den her. Så I kan høre noget rigtig musik. Og det skal ikke være Queen. Så må I gerne bruge af filmen. Nå, bum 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 bum. Hvorfor skal det ikke være Queen? Sådan her laver du YouTube. Du går bare ind, du laver bare en. Men så går du ind i upload. Nej, først går du lige. Jeg kan ikke huske. Jeg kan ikke lige huske, hvordan man gør det. Men det gør der ikke noget. Nu skal du høre noget. Nej, det hører I ikke. Det er min anden yndlingssang. Det er en skumballe. Det er den der. Det er nej, det er den der. Nå ja. Hvad så ud den vej? Det fik stå. Kan I se noget? Kamera. Vi har også lægget en YouTube-film. Det hedder Perfectness. Og en, der hedder... Så der er Jakob fra den udråbsplanet. Og så en, der hedder AQWR6TR A C nej A Q W R E R 6 T R. Jeg håber I ser den. Yeah!